Vi er klar til første kvartfinale i jubilæumsquizzen med Mikkel Thyssen og Risa Domisi. Første runde, tre hurtige spørgsmål. Brøndby IF blev grundlagt i 1964, men hvilken dato? Ty. Jeg er næsten sikker på, at det var om vinteren. 2. december. Det er ikke rigtigt. Hvad siger du, Risa? Jeg mener også det der omkring, jeg vil skyde på 1. december. Nej, det var jo så heller ikke rigtigt. Det var den 3. december i hvert fald. Ja, så ingen af rammer. Nå. Hvilke tre store klubber havnede Brøndby IF i pulje med i Champions League i 1998? Manchester United, Bayern München og... Nej, mand. Barcelona. Det er korrekt. 1-0 til Thy. Det sidste i den her runde. Hvem scorede det enlige mål i 1-0-sejren over AC Horsens, da Brøndby IF reddede livet i Superligaens sidste runde? Det ved vi godt, Jørg. Du har ikke været færdig med at snakke med... Vi tager, vi tager den sammen. Vi får begge to point for det. Pierre! Brothers. Det gør Lepo. Det ved vi godt. Det er ikke noget, vi glemmer. Okay, det var Lepo. Det er i orden. Okay, 2-1 til dig. Næste runde gælder om at komme tættest på. Hvor mange tilskuere var der på plads på Brøndby Stadion til den legendariske 5-0-sejr over FCK i 2005? 31.650. Jeg siger 38.000. Det var Brøndby Stadion, var det ikke? Hvad sagde du, Brøndby Stadion? Nå, så siger jeg ikke 38. Så siger jeg 23. Jeg sagde 31. Du holder fast i 31. Ja. Det var 26.418. Næste omgang er sandt eller falsk. Vi har tre udsagn. Den første er, Brøndby IF har vundet flere DM-guld end DM-sølv. Tyk. Sandt. Det er nemlig sandt. Det er 10 mod 7. Jeg var faktisk lidt i tvivl der. Næste sandt eller falsk. Johan Elmander har scoret flere Superliga-mål i Brøndby-trøjen end Thomas Kahlenberg. Det er sandt. Det er faktisk falsk. Han har scoret 23, men Kahlenberg har scoret 31, så et point til 20 der. Den sidste, sandt eller falsk, den er lidt sværere, den her. Honved Budapest var Brøndby IF's første modstander i europæisk fodbold. Risa. Falsk. Det var faktisk sandt. Den var gratis, den der 20. Gratis springer. Var det 10 eller sådan noget? Så er vi kommet til temporunden. Årets spiller i Brøndby IF vælges af de frivillige trænere og ledere, og hæderen har været uddelt i sin nuværende form siden 1980. Hvor mange af navnene på listen kan du nævne? Elmander, Kahlenberg, Agger, Simon, Grundeli, Thomas Rasmussen, Stefan Andersen, Auri, Ole Biver. Hvad er det mere? Per Nielsen. Udmærket. Så er det gået. Ty, der er et godt felt af Brøndby-spillere, som har opnået over 200 førsteholdskampe for Brøndby IF. Hvor mange af de spillere, der har opnået over 200 førsteholdskampe, kan du nævne på 19,64 sekunder? Bjarne Jensen, Kim Vilfort, Per Nielsen. Nej, han er ikke. Nej, ikke over 200. Mogens Krogh. Auri. Henrik Jensen. Godt gået, gutter. Var det ikke også Peter? Jeg stod Peter Madsen. Du må godt uddele en straf. Hvad for noget straf, man? Der har vi ikke sagt noget om. Vinderen må godt uddele en straf. Og hvad skal det være? Du må vælge, om han skal tage 10 armbøjninger, eller om du må give ham 2 smølfespark på øret. Må han vælge, eller skal jeg vælge? Han må vælge. Er det den, der du tager? Ikke så hårdt, så. Ja, det kan jeg godt. Fint. Tak. Det var klasse. Det er en holdkammerat. Vi hjælpede sad her.